Velkommen tilbage, gutter. Det er Location Aarhus på Street Food. Og jeg skal prøve det. Jeg glæder mig allerede til på onsdag, hvor der er fan meetup. Så husk at være der, når det er bestilt. Musik. Nå, det er Rasmus. Velkommen tilbage, folkens. Det er Location Aarhus på Street Food. Er det livestream? Han er ved Street Food. Hvad? Skal vi ikke gå over til ham? Jo. Det er Rasmus. Det er Rasmus. Må du få et billede? Ja, tak. Fedt, det Ja, så lidt. Kommer i morgen. Så lader vi det. Det er sådan, han kom tilbage til Aarhus og har lavet det jo sygt. er godt. Så hvordan var det i New York? Altså, New York, der var jeg jo til fan meetup på Times Square. Og der kom fucking mange mennesker. Ja, vi ses. Vi ses. Sorry. Og by the way, der er lige noget, jeg skal vise dig. Jeg tror faktisk, det var en stalker, fordi der er sådan en eller anden tilfældig person, jeg ved ikke, hvem det er, man kan se det. Sådan en, der er sådan en fil med sådan en masse billeder af dig. Den er virkelig creepy. Nej. Ja. Fuck. Ej, men er der ikke nogen, der står billeder derovre? Hvad? Fuck. Hvor fanden blev han af? Hej Charlie. Har vi fået et billede af Rasmus? Ja, Rasmus. Ja. What? Hvor fedt. Har du taget et billede af mig? Ja. Er der ikke flere? Nej, der er kun det her. Kun det her. Men må vi få et billede med jer? Ja, det må jeg da gerne. Gerne. Fedt, mand. Fedt. Sådan her. Smil. Yes. Se. Det er os. What the fuck? Der er han. Hvad fanden laver du? Hvad fanden? Tobias. What the fuck?